Godmorgen alle sammen. Nu kommer I lige med på sådan en lille gåtur. Det er jo lidt anderledes end hjemme i Danmark, men jeg vil gerne fortælle lidt om, hvad jeg oplever, når jeg går hernede i Spanien. Fordi jeg tror, jeg oplever nogle af de ting, som I andre oplever på jeres gåtur. Så nu skal I lige høre efter, så får I lov til at se på smukke Lulu. Der fik vi vendt kameraet. Ja, her går vi på vores lille daglige tur. Det bliver jo ret varmt, så det er med at gå de her lange ture nu her, hvor det ikke er så varmt. Det jeg gerne vil snakke lidt om, det er at... kom Lulle! Jeg oplever jo nogle af de samme ting, som I prøver at fortælle os tit. Når man møder, for eksempel når du er ude med din hund, og så kommer der lige pludselig en løs hund, og hvad gør jeg så? Det oplevede jeg i går aftes med Lulu. Jeg var ude at gå med hende, og så så jeg to hunde og en mand, og hundene var løs. Og manden gjorde noget, som jeg ikke synes var i orden. Han havde samlet prutten op i en pose, men kastede den bare ud over bjerget. Og der er altså sådan nogle skraldespande, man kan putte dem i, så det er noget værd gris. Men hans hunde så det ikke lige første omgang, at vi var der, men det gjorde han. Og han skyndte sig lidt at løbe med hundene og løb med dem over på den anden side af vejen og så ned ad den her sti. Og så troede jeg, at han faktisk gik videre. Så jeg fortsatte jo med at gå. Og så tænkte jeg, det er da underligt, at jeg ikke kan se ham. At han går sådan lige videre på bjerget. Men jeg går jo, og så lige pludselig, så kommer titter han frem med sin hunde. Og de er jo løs. Og jeg kan godt se, at han har ikke styr på hundene. Og den ene hund var en dalmatiner, og den, jeg kunne se, at den var ældre, men den havde rejst børsterne. Og den begyndte jo bare at sætte efter Lulu og jeg. Og det samme gjorde, det lignede noget mop, eller ikke noget, ja, en eller anden lille mops eller noget. Jeg ved ikke rigtig, hvad det var, men en lille bitte hund. Den løb så også efter, men den løb midt ud på vejen. Og så tænkte jeg, hvad gør jeg? Manden gjorde, altså ejeren af hundene, han gjorde jo egentlig det, man ikke skal gøre. Han begyndte jo at løbe efter dem, og kalde og gå efter dem og alt muligt, og de hørte ikke efter. Og så ved I godt, hvad min holdning er, at man slipper jo ikke hunden løs, når de ikke kommer med stimuli og indkald. Så jeg tænkte, nå, hvad gør du? Ved du hvad? Jeg vendte om, og så gik jeg bare stille og roligt. Og lod som ingenting, putte ingen energi af i Lulu. Og jeg må indrømme, det er først, så tænkte jeg, hvis den der er så sur, og den kunne godt have lyst til at spise Lulu, hvad gør jeg så? Kaster jeg hende ind over hegnet her? Eller hvad gør jeg? Jeg havde nogle tanker, det må jeg indrømme. Men jeg gik videre, satte ingen stemning i gang eller noget, og sagde bare til Lulu, altså gav hende tryghed ved at sige, kom, vi går vi. Og så kom den der hund helt op til os. Og jeg kunne godt se, at den var sådan, den var ikke glad. Altså, den ville ikke hilse, eller det var ikke det, den ville. Men så var det, at jeg vendte mig om, og så sagde jeg bare til den, alle, sagde jeg så. Og jeg mente det virkelig med mit kropssprog. Alle, sagde jeg bare til den. Og så kiggede den bare på mig, sådan du ved. Og så vendte den faktisk om, og så begyndte den bare at tulle. Og så gik jeg bare hjem af. Men det er ikke i orden at slippe sin hund løs, når man ikke overhovedet ikke har styr på dem. Det kunne jo blive en rigtig farlig situation. Og altså manden havde jo slet ikke styr på dem. Han var alt for, han sakkede jo bagud. De løber jo meget stærkere end ham. Og den måde, at han gemte sig på og gjorde tingene, det gjorde jo bare, at hundene blev bare, hvad er det? De blev bare mere nysgerrige. Så det var den løsning, jeg valgte. Jeg kunne måske også bare have valgt at stå stille, og så kunne jeg også have gjort det. Det tror jeg også ville have gået meget godt. Men jeg valgte bare at sige, nå, men jeg slenter bare afsted stille og roligt og lader som ingenting. Og det hjalp faktisk. Det hjalp mig. Og jeg tænker, at på den her vej, der vil jeg jo nok sådan med tiden møde rigtig mange hunde, fordi jeg kan se, at der går rigtig mange hunde. De er nemlig ikke gode til at samle deres prutter op, kan jeg se. Jeg ser folk, der bare går ud af deres hus, og så har de den pose, og så kaster de det bare derover, hvor jeg har min ståtur.
Så jeg tænker lidt på, at jeg vil lave nogle skilte, hvor jeg vil skrive, at, at der er altså en skraldespand, altså man skal samle prutterne op. Og se, der er også en prut på bad. Og det, der ligger i det her med de her prutter her, ikke, det er jo, at de kan være fyldt med lunge-hjerteorm og alt muligt. Altså, alle mulige ting. Så det er så vigtigt, at de prutter bliver samlet op. Og det er de altså ikke gode til her. Jeg har set folk, der er på stranden, de har simpelthen en skovl med, og så når de skider, så graver de dem ned, men hunden er jo god til at lugte, de graver det jo op igen. Og sådan fortsætter det jo bare. Men nu vil jeg i hvert fald vise mig fra min gode side, og det er, at jeg vil samle de her prutter op, jeg ser, der irriterer mig, der hele tiden ligger der. Og så tænker jeg, måske tænker folk, nå, man skal måske samle det op, eller også tænker, nå, det er dejligt, der er nogen andre, der gør det for mig. Men jeg havde faktisk tænkt på, at der, hvor jeg har min ståtur, der vil jeg sætte et lille skilt op. For jeg synes, det er noget gris, når du kan gå lige over på den anden side, der er en skraldespand til det samme, til at putte din pose i. Altså, og ved du hvad, det er da næsten bedre, at prutten ligger der, end plastikposen ligger der. Så det var sådan lige lidt for at fortælle jer, at jeg kommer ud for nogle af de samme ting her. Med vildt fremmede hunde og et nyt terræn, og som jeg selvfølgelig også lige skal vende mig til, men jeg vil sige, at de øvelser, altså de 6 basale øvelser, og dem Lulu har lært, det giver altså meget til, at hun stoler 100 på mig. Hun blev hverken bange eller noget, og nu er hun jo heller ikke typen, der sådan lige bliver bange. Men det ville hun nok blive, hvis den snappede efter hende. Så jeg vil prøve så vidt muligt, jeg kan. Så vil jeg tage min telefon med, når jeg går. Og det er især omkring der, hvis, ja, ved 8-tiden eller sådan noget. Der er jeg møder rigtig mange hunde. Og så tror jeg, jeg vil prøve at filme noget af det, jeg ser. Og så kan I måske se hvordan, hvad gør jeg i sådan en situation. Fordi men jeg kan godt forstå, at man bliver bange og nervøs, hvad der kan ske. Fordi det kan godt være, at du har en glad hund, men det kan godt være, at der kommer en sur hund imod dig. Og det er altså ikke, det er jo ikke noget, vi ønsker, der skal ske for vores hund, og der sker den noget. Og altså sådan en stor dalmatiner, den kan jo lige tage, Lulu du, og svinge hende en tur, du, så er hun færdig. Og det vil være forfærdeligt. En forfærdelig situation. Så nu vil jeg gå videre her og vende om lige om lidt. Det begynder at blive varmt på den her side af bjerget, kan jeg mærke. Så følg med her på siden, så vil jeg prøve at se, om jeg kan filme så meget muligt, jeg kan, de situationer og det, jeg oplever. Jeg oplever også rigtig mange hunde, der bliver efterladt derhjemme og ikke kan finde ud af at være alene hjemme. Der kalder og gør, og de gør hele natten. Hele tiden. Og det er jo træls at høre på. Og det er fordi, de ikke, altså de kan jo høre katte og alt muligt, og de ved ikke, hvordan de skal håndtere det, de her stakkels hunde. Så nu vil jeg bare ønske jer alle sammen en rigtig, rigtig dejlig lørdag. Og så se lige min udsigt. Den er så fin. Så ha' det godt derude.